Willy? Ja, nu er 24, ikke? Ja, men jeg skal lige, du, skal lige blive, du skal lige blive hængende her. 2 sekunder, ikke? Du er i Flejsborg. Det kan være, jeg må få lov til at få Flejsborg 13.32, 13.40, blanding slut, ikke? Så har du 5 minutter, så er der afgang for fabrik. Så har du 14 minutter. Er du på dig stadigvæk? Du har 14 minutter. Du størkner om 39 minutter, så er det bare med at komme. Ja, lige 2 sekunder, ikke? Er du der? Er du der, Tommy? Godt. Du størkner om 34 minutter, så det er bare med at komme afsted til Flejsborg. Det er godt. Super. Ja, jeg skal lige have en anden ind her. Ja, hallo? Ja, ved du hvad, nu har vi kigget på det. Lige 2 sekunder. Ja. Vi har kigget på det, og ved du hvad, det drøber ikke her, så du kan ikke afbestille manden nu. Det kan du simpelthen ikke. Jeg har en mand på vej ud til dig, han størkner om 14 minutter. Ja, han størkner. Ja, nej, ja, så bliver han, ja, han er stiv. Eller det er ikke chaufføren. Det er ikke chaufføren. Nej, chaufføren, han er ikke stiv. Det er manden, der lige 2 sekunder. Han er ikke, nej, det er ikke noget med, nej, det er ikke spirituskørsel. Han er bare ved at størkne, ikke? Godt, du holder lige på 2 sekunder. Tommy, er du der nu? Ved du hvad, du har altså et problem. Du er ved at størkne. Du størkner lige om lidt, Tommy. Du skal simpelthen afsted til Flejsborg. Hvis du ikke er i Flejsborg, giv mig lige 2 sekunder. Du skal være i Flejsborg om 3 minutter. Du har 4 kilometer til at køre den, og du størkner. Du er lige ved at størkne. Hallo, Christian. Christian, er du større? Er du Christian? Hallo? Christian, er du størkende? Nej? Nå, det er godt, Christian. Det er godt at høre. Du har altså 4,5 sekunder. Vil du være 2 sekunder? Vil du være den sending, vi har på vej? Jeg tror ikke, vi får en kommentar herinde. Den sending, vi har på vej. Du må hellere læse ud, før jeg forstyrrer for meget. Prøv at gå ud og finde en sælger i stedet for. Den skal altså være der om 14,5 minutter. Du har 14,5 minutter.